Det her det er den nye Porsche 718 Boxster. Det, at den hedder 718, har noget at gøre med, at man skaber referencer tilbage til de store motorsportstriumfer tilbage i 1950'erne og i 60'erne. Altså en 718 Boxster hedder den nu om dagen. Mange anser den her bil for at være verdens bedste sportsvogn, og det er den af mange forskellige grunde. Men det er også en roadster. Det er altså en bil, som har kalesje, og når nu den har det, skal vi så ikke lige få den der kalesje væk. Så kan I også ved samme lejlighed høre motoren. Lag mærke til det lille elegante med den der lille krog, som sådan lige slap sit tag heroppe i vinduesrammen for at sende det hele bagud. Men det er jo en fantastisk lyd. Prøv lige en gang at høre. Måske ikke helt en Porsche-lyd, som vi er vant til, fordi det er ikke nogen sekscylindret maskine. Ude motorrummet på denne her Boxer S, der ligger der en 2,5 liters turbo-benzinmotor. Den yder 350 hestekræfter. Den yder også et stort drejningsmoment på 420 Nm. Og det betyder, at jeg kan køre med hjælp af den her 7-trins dobbeltkoblingsgearkasse, der kan jeg køre fra 0 til 100 km i timen på 4,2 sekunder. Men i virkeligheden handler det om noget helt andet. Fordi når vi giver os ud på de veje, vi skal ud og køre på om et øjeblik, så må man ikke køre mere end 80 km i timen. Heldigvis så kører den her bil formidabel. Og jeg er ret sikker på, at det er det, der er årsagen til, at så mange mennesker siger, at det her må være verdens bedste sportsvogn. Det er måske ikke den allerhurtigste, men den er altså fantastisk at køre i, så skal vi ikke komme afsted. Noget af det, der er fantastisk, det er, at motoren, jeg ved ikke, hvor jeg pegede hen lige før, men motoren ligger altså omme bag ved mig. Der ligger motorrummet, den har centermotor, den her bil. Og skal vi så lige se accelerationen, inden vi kommer til at vælte cyklisten derhenne. Vi skal jo heller ikke skræmme livet af ham. Sådan der lyder det. Og så skal vi altså tage hensyn til de andre mennesker. Men det gør heller ikke så forfærdeligt meget, fordi det er altså en fornøjelse at køre i den her bil. En ting er lyden. Det kan godt være, at den er lidt larmende, og det kan godt være, at nogle mennesker de synes, at sådan en bil den skal man ikke køre rundt i, fordi den larmer for meget. Men lige i øjeblikket larmer den jo ikke. Og der kører jeg sådan ret fornuftigt. Men er det her ikke kedeligt? Jeg ved ikke rigtigt, fordi nu skal I se. Nu drejer vi ind på et lille stykke vej, som faktisk er kendetegnet ved, at der er nogle sving undervejs. Og man kommer altså hurtigt op i fart. Og den styrer så præcist. Kræfterne bliver overført til underlaget på en så ubeskrivelig god måde. Og hvis ikke det her er en lille smule sjovt, så ved jeg ikke, hvad der skulle være sjovt. Her kører vi også et sted, hvor vejen er temmelig ujævn. Og til trods for det, så er den ret komfortabel. Og det har noget at gøre med, at Porsche med den nye 718 Boxster har forbedret hjulophængene. Den har fået nye støddæmpere af den nye moderne slags, som er meget komfortabel. Samtidig med, at man har strammet den noget op. Krængestabilisatoren, den er altså noget strammere, den er noget tykkere end det, vi er vant til. Og så skulle den jo altså ret beset være mere fast, mere hård at køre i. Og det er den altså ikke. Det er noget af det, som er med til at gøre den her bil til verdens bedste sportsvogn. Og så ser den fantastisk ud, men der skal man jo altså ud og se på den. Så der kan I jo klikke ind på motorsiden.dk og se nogle af de billeder, jeg har taget af bilen. Den ser også formidabelt godt ud, det gør den altså.